dagens program skal vi møde Oliver fra 1. B, som har inviteret nogle elever hjem fra 1. P til en bid mad. Oliver er en elev, som har ret styr på skolegangen, men han har ikke helt styr på køkkenet. Dagens gæster er Line, Martin og Trine fra 1. P. De ved alle sammen godt, hvad de vil have at spise. Men kan Oliver levere noget, som kan leve op til forventningerne? Vi skal nok have nogle bøffer. Altså, jeg håber, at vi skal have noget okse. Nej, svinemørbrad. Jeg tror, Oliver kan finde på at lave... Ja, det ved jeg måske. En rigtig mandel. Måske nogle grøntsager, hvis han overrasker. Men det kunne godt være, at vi skulle have noget lidt mere enkelt. Som pasta og kødsovs eller... En leverpostej eller noget. Hele stik kylling med hjemmelavet pomfrit og sprød salat. Det lyder super lækkert. Det lyder godt. Det er helt sikkert noget, jeg godt kan lide. Altså, kylling og pomfrit er det godt. Salaten, det er ikke lige min kop te. Men ja. Jeg skal nok spise det. Som Nesso eller Dagligbrugsen, fordi jeg tror ikke, han er den person, der skal gå ud og finde noget stort. Jeg handler ikke ind særligt dit selv. Jeg kan også se på, at jeg ikke ved, hvor alle tingene er. Jeg tror, det bliver et problem. Altså, er det førstehåndsindtryk, jeg har fået af ham, virker han som en, der har meget styr på tingene? Jeg har så ingen idé om, hvad jeg skal have. Det kunne godt være, at han måske fik nogle andre til hjælp, som jeg finde, han skulle have. Jeg ved ikke, hvor kyllingen er, men den er her et eller andet sted. Oh. Skal jeg have en af for lige? Salt. Ah. Rosmarin. Hej. Det er godt. Okay. Jeg finder noget dressing til salaten. Først har jeg tænkt mig at få kyllingen ind i ovnen, og så vil jeg i gang med at hakke skrælle nogle kartofler. Altså, jeg håber, han er god til at lave mad. Jeg har ikke styr på, hvor lang tid kyllingen skal have, så det skal jeg lige finde ud af. Jeg tror ikke, han er den bedste til at lave mad. Laver ikke mad. Særligt. Det plejer jeg ikke lige at gøre, så det er en sjældent gang, hvis det nu skal være. Skal jeg have noget olie på, så skal jeg have paprikaen smidt ovenpå, tror jeg. Oh yeah. Oh yeah. Paprikaen, den giver sådan smag til det. Det kan være en overraskelse. Jeg kan klare ovnen klar til kyllingen og kartoflerne, det kan komme ind. Jeg synes ikke, det går særlig godt. Det er lidt problematisk. Det, der sker, det er, at jeg er ikke helt forberedt på, det er sådan en elektrisk ovn, eller hvor man kan trykke på den, for at få den op på den varme, den skal have.
Jeg synes, den er ret irriterende. Så er den. Nej, fuck. Jeg tror, han er udmærket eller hvad. Nu er til at skalle nogle kartofler. Jeg håber på, at karrieren på kartoflerne kommer til at klinge godt sammen med paprikaen på kyllingen, men jeg har ingen idé. Jeg skærer nogle kartoflerne i halve, så laver jeg riller i, så det lige bliver lidt, så olien kan rende ind i midten. Nu skal jeg have karrieren om på kartoflerne. Jeg har kun valgt karrie, fordi jeg synes, den har sådan en stærk smag. Yes! Så kan jeg bare proppe den ind. Så kan vi få plads til. På høj kant. Så kan vi stille gå. Jeg synes, jeg klarer det godt. Altså, for maden. I ovnen og foran den. Jeg synes ikke, det går relativt godt. Salaten, det er ikke lige min kop te. Ja, men borddækningen der, synes jeg lidt, jeg er på tynd is. Jeg ved ikke lige, om jeg kan få den snævle ind. Jeg tror, det vil blive meget stresset. Det er jeg sikker på. Jeg tror, jeg kan have vant, så skal jeg gæste. Hvis maden ikke falder i deres smag, så så må jeg jo bare tabe konkurrencen. Så enkelt er det. Jeg tror bare, det er nogle tallerkener og noget bestik. Det er glas. Altså, nu kender jeg ikke Oliver personligt, men jeg tror, at han gør en del ud af borddækningen. Jeg tror ikke, han har lagt pæne servietter på bordet. Helt med blomster, og det tror jeg ikke. Jeg tror bare, det er helt stille og roligt. Skal jeg finde nogle servietter, ja. Så jeg kan få, eller så mine gæster, de kan få tørt deres fingre, hvis det er det, de løfter. Jeg havde ikke rigtig nogen servietter i hus, så jeg måtte improvisere. Så blev det køkkenrulle valgt. Nu har jeg sådan set dækket bordet næsten. Nu mangler jeg bare at få maden ind. Jeg tror ikke, den er blevet kold for der har været stand-over, så det er ikke så slemt. Jeg synes, jeg føler mig klar til, at de kommer. Der er ikke rigtig nogen, der siger noget. Vi sidder godt nok lidt bare og kigger ned i tallerkenerne. Når vi er fire forskellige personligheder, så er det lidt svært at starte en samtale. Det er meget awkward, når der ikke bliver sagt noget. Jeg synes, at dine kartofler, de måske har fået lidt mindre krydderier. Det er lidt for meget. Okay. Lidt som om du har tabt bøtten eller noget. kartoflerne, de var måske lige lidt for grødere. Jeg tror, jeg fik lidt galt i halsen på et tidspunkt. Den første bid er meget skuffende. Kyllingen, jeg synes, kyllingen har fået for lidt, og kartoflerne er meget krødere. Når jeg laver mad sådan, så er det ikke altid, det kommer til at smage godt. Du har slået meget godt af sted med det. Jeg har bare ikke lavet meget.
Kartoflerne, de er meget krydrede. De kunne godt have fået lidt mindre peber i hvert fald. Men ellers så var det fint. Der var ikke andet end de kartofler, der var flere år. Der manglede lige lidt bearnaisesovs til kylling, men ellers så var det fint. Det ville skubbe bag, det ville skubbe bag mig. Ej, hvad? Ikke noget. Det var det, jeg mente, men det var ikke det, jeg kunne sige. Jeg ved ikke helt, hvad man skal spørge om. Hvad laver du ellers? Har du arbejde? Nå ja, ja. Ja, ja. Hvorhen? Jamen, det har jeg på Rønne Kro. Nå, ja, er I færdige? Ja. Nå, tak fordi I gad at komme. Tak fordi I måtte komme. Ja, tak. Ja, det smagte godt. Jeg synes, at vi skal godt, at de kan gå ud af mit hus. Jeg synes, middagen gik. Det var meget mærkeligt. Synes jeg. Der var stille rigtig mange gange. Jeg synes, det var en hyggelig middag, og vi havde det meget sjovt. Der var måske nogle akavede tidspunkter. Jeg synes, middagen den var helt okay. Bedre end forventet. Jeg synes, det er godt. Mine gæster, de var glade. Jeg synes også, min mad var god. Ja, jeg synes, det smagte rigtig godt. Udover kartoflerne, de havde godt nok fået alt for meget krydderi. Det var slet ikke til at synge, faktisk. Den første bid, det var sådan lige... Der kunne godt have været lidt bedre. Jeg tror også, de synes, at min mad var god. Jeg synes, maden den var god. Kartoflen var lidt krydder, men den var god. Mine gæster synes nok, at mine kartofler de var lidt for krydret. Jeg synes godt, at de har fået tilpas krydderi. Jeg synes, Oliver han var en rigtig god vært. Maden det var måske ikke, altså, den smagte fint, men det var nok ikke det allerbedste, han kunne præstere. Jeg tror godt, han kan gøre det bedre. Jeg synes, Oliver han er en sød person. Meget smilende og imødekommende. Oliver virker til at være meget flink. Han sagde ikke så meget i dag. På en skala fra 1 til 5, så regner jeg med 4. Okay. Min karakter til Oliver, det er 3. Jeg vil give Oliver 3. Han gjorde det godt. Der manglede bare lige lidt bearnaisesovs. Fordi at kyllingen smagte fint, og salaten var også okay, udover det med dressingen var blandet i. Og så kartoflerne, de trækker lidt ned på det, fordi de havde fået alt for meget krydderi. Og kartoflerne var lidt krydder, men han gjorde det godt. Han er en super god vært. Maden var ikke så god, som jeg havde forventet. Og tror jeg godt, han kunne godt have gjort lidt mere så, til samtaleemner under middagen. Og så får vi måske bare en lille smule mere underholdning.